Foråret er kommet. Det kan man især se her i Undalsskoven. I dag har vi fået biologen Fritz Rost til at fortælle lidt om skovens forandringer hen imod foråret. For en biolog der er det jo den bedste årstid overhovedet, fordi det er rigtig sjovt at komme ud efter en lang kold vinter, hvor vi har siddet inde og arbejdet. Fritz tager os med på en lille tur i skoven. Her, nu kan I se, at den her sø her, det er jo sådan en, den ser ud som om den kunne være en god sø til padder. Sidste år der skete der det, at vi havde en meget, meget varm marts måned, og det gjorde, at vandet det blev lynhurtigt varmt nogle grader op, og frøerne de væltede ned og lagde æg. Og så skete det, at der kom frost igen i april, og alle ægene de ligger sådan lige tæt ved overfladen, de døde. Ja, nu har vi fundet en myretu her, og det er sådan et af de der første steder, man kan se om foråret, der begynder at ske lidt. Altså deres aktivitet afhænger fuldstændig af, hvor varme de er. Kan man sige, jo varmere, jo bedre, jo mere bevæger de sig. Og I kan prøve at se her, hvor stille de kravler rundt i dag, og selvom man forstyrrer dem, så de er næsten forsvarsløse. Men lidt forsvarer sig kan de alligevel. Prøv at se, nu kravler de op her. Så. Den er forsvarspositionen der. Skal man ikke være at forstyrre den mere. Nu når man går rundt her, så ser det umiddelbart lidt dødt og gråt ud, fordi alle græsserne de ligesom har lagt sig ned over det hele, og de visner væk her om vinteren. Men der er også noget, som er allerede så småt begyndt at pible op. Der er nogle små tormentil her, der begynder at pible op her. Der er lidt lyngsen her, der også kommer. Der er noget fløjelsgræs her. Og der er faktisk en masse planter her. Alle dyrene skal jo formere sig her om foråret, kan man sige, ud og finde mage og bliver mere aktive. Og der kan man sige, skoven, der er jo masser af arter, der bor i skov i Danmark, som også aktiveres nu her, der bliver lidt varmere. Fuglene er jo altid mest aktive om morgenen og om formiddagen også. Men det er klart, at hvis der lige er lidt sol og lidt høj luner temperatur, så det er ligesom, det trigger dem til at blive mere aktive. Og mens solen går ned over skoven, går vi spændte en varmere tid i møde.